Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Rieger. Her vil fat i en rigtig smart snøresko, lavet i sort nubuk. God detalje med det blå snørebånd i, det giver lige lidt kontrast til skoen. Det er et meget, meget let sko, da sålerne er formstøbte ud i et, så de både er lette, men også enormt bløde og fleksible. God fast halekap, skindæksål indeni, og så kan man snøre efter, om man har en bred eller en smal fod. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.